Så er vi kommet til bold race. Eleverne stilles op i en cirkel med to bolde. Boldene placeres over for hinanden i cirklen. Eleverne afleverer bolden til sidemanden så hurtigt som muligt. Nu gælder det om, at den ene bold skal prøve at indhente den anden bold. Så det vil sige, at jeg afleverer til siden, kigger den anden vej og får en bold mere, afleverer rundt. Så ser vi, om den ene bold vinder over den anden. Er I klar? Go!